er et billede af nitrogenkredsløbet, som det ser ud. Det centrale i billedet har vi planterne, marken for at være mere specifik, som optager ammonium og nitrat fra jorden, som den skal bruge til produktion af proteiner. Til at hjælpe med dette lever den i symbiose med nogle bakterier, som respirerer ved blandt andet brug af den her ammonium, eller kan omdanne ammonium både anaerobt og aerobt til planterne. Og ved hjælp af nitrifikation kan den omdanne ammoniummet til nitrat, som planterne også skal bruge. Derudover så giver planterne så glukose tilbage til bakterierne, og således lever de så i symbiose. Noget af alt det her nitrogen, som planterne optager, det kommer derudover også fra NPK-gødning, som er et anagram for nitrogen, fosfor og kalium. Alle tre stoffer, som planten skal bruge. Planterne, dem udvinder vi så. Vi giver noget af det til foder, til grise, gennem grisen. Nitrogenet kommer så gennem grisen, som vi kan bruge til gylle igen. Og noget af det bruger vi også til fødevarer. Og noget af det kommer op i atmosfæren igen ved hjælp af, at det bliver denitrifikeret i jorden. Op i atmosfæren så er der ren N2. Det kan komme ned igen ved hjælp af bare ved at være i atmosfæren. Derudover så den industrielle N-fiksering, den skal også bruge noget N2, og noget af NPK-gødningen udleder også et x antal N2'er, som så kan blive til syreregn, som også indeholder nitrogen, som så kan komme ned i jorden igen. Og således ved hjælp af, at nitrogenet kommer op i atmosfæren, ned i jorden igen og bliver lavet om til ammonium, optaget af planterne, og så planterne udvinder vi dem igen. Det er nitrogenkredsløbet.